Kosia har udviklet og designet en række produkter til det skandinaviske fiskeri efter havørred. Serien hedder Sølv. Jeg sidder her med den stang, der hedder EG2. Det er en serie, der findes i 5 størrelser fra 8,6 og op til 11 fod. Stangen er tredelt, og samtidig så er stangen utrolig let. Hernede der er der en Fuji-hjulholder, som er rar at holde ved, og samtidig så er den også god at holde ved nu, når det er koldt. De fine små stanger gør også, at man får nogle lange kast, men også man får nogle præcise kast. Jeg har gået rigtig meget med den her EG2'er i 9 fod, der har en kastevægt fra 10 til 30 gram, og jeg er rigtig glad for den.